fantastisk er det altså, så vidt jeg kan se, at Freud deltog i sit første barns fødsel. Åbenbart med Marthas velsignelse har hun ikke jaget ham på porten. Nå, jeg vil lige citere, og det oversætter jeg så direkte fra tysk, fordi det er ikke oversat det her. Men på tysk lyder det i min jammerlige oversættelse. Han skriver til Marthas mor og Marthas søster, der åbenbart bor sammen på det her tidspunkt. Han siger, jeg er så forfærdeligt træt. Det er sådan ud på morgenstunden. Jeg er forfærdeligt træt, og der er så mange breve, jeg skal skrive, men først og fremmest vil jeg skrive til jer. I ved jo allerede, på grund af det telegram, jeg har sendt, at vi har fået en datter. Hun vejer 3.400 gram, hvad der jo er meget anstændigt, og hun er forfærdelig hæslig at se på. Og ikke bare Martha, der var grim, det var fandme også hans førstefødte barn. Sie ist furchtbar hæslig. Hun er hæslig. Det kan så skyldes, at hun bliver taget med tang. Når man bliver taget med tang, så er man ikke, vist nok ikke det kønneste at se på, lige når man kommer til verden. Og så tilføjer hun, og hun sutter fra første øjeblik på sin højre hånd. Hun virker meget godmodig og opfører sig, som om hun virkelig føler sig hjemme. Trods sin pragtfulde stemme skriger hun meget lidt og synes at være meget veltilpas. Hun ligger behageligt i sin prægtige vugge og gør sågar det indtryk slet ikke at være ulykkelig over sit store eventyr. Hun hedder selvfølgelig Mathilde efter fru Dr. Breuer, som var Freuds nærmeste mandlige ven på det tidspunkt. Men hvordan kan man overhovedet skrive så meget om en 5 timer gammel ting? Jeg holder allerede meget af hende, skønt jeg endnu ikke har set hende i dagslys. Ja. Nå jo, jeg skal lige have det næste med også. Måske interesserer det jer mere, hvordan hendes mor har det. Hun var så tapper og elskelig hele tiden. Ikke et tegn på utålmodighed eller dårligt humør. Og når hun måtte skrige, undskyldte hun det altid først over for lægen og jordmoren. Martha er fandme godt opdraget. Tænk at skrive det, når hun måtte skrige, sagde hun altid først undskyld. Altså, de har haft det sjovt dengang. Jeg kan ikke lade være med det, vi ved nu om barnets suttedrift, og det vi ved om Freuds teori om barnets suttedrift, at det der seksualiteten starter. Han siger som bekendt senere, at seksualiteten ikke er noget, vi får i konfirmationsgave, det er noget, vi får i vuggegave, nemlig når vi ligger ved moderbrystet. Det er frygtelig interessant her, at han foregriber sine senere teorier med at sige, at det første unge gjorde, da hun kom ud, var at sutte ikke på moderbrystet, men på tommelfingeren. Nej, hånden. Ja, hånden. Ja, undskyld, hånden. Ja, hele hånden står der faktisk. Ja. Kan man have en hel hånd i munden i den alder? Ja. Kan man det? Ja, det er. Kan man det? Ja, det er tit. Nå. Det er ikke fingeren, det er hånden. Ja, det er nemlig hånden, han skriver. Ja. På en måde korrigerer han sin senere teori netop med den der iagttagelse, fordi hans senere teori går jo ud på, at det er ved moderbrystet, at seksualiteten skabes. Den skabes som et vedhæng til amningen. Det er ved amningen, siger han senere, at barnet får lyst, opdager, at der kan være lyst forbundet med at sutte. Her siger han jo faktisk, at tilsyneladende, at
ungen sutter på hånden, før den sutter på moderbrystet. Men man kan spekulere på, hvad der er årsag og virkning her, fordi når barnet sutter på morens bryst, så føler moren jo lyst. Ja. Og den lyst overføres muligvis til barnet også. Ja, det ved vi jo ikke. Så der bliver en dialog. Ja. Men sutterrefleksen er jo medfødt. Det er Jo, den men det er bare opstår et straks, sutte for- og så det første Jo, barnet har... Men og det har bestemt været lystbetonet, at barnet putter sin hånd i munden. Altså, det er der for mig ingen tvivl om. At lysten, og det har nemlig også altid generet mig, at Freud siger, at lysten er noget sekundært i forhold til selvopholdelsesdriften ved moderbryst. Han siger lystfølelsen, som han så kalder seksualiteten, og med god grund, mener jeg. Lystfølelsen kommer i tilknytning til selvopholdelsesdriften. Jeg påstår, og det tror jeg egentlig også Freud mener, at selvopholdelsesdrift og lystdrift er ligestillede, lige stærke, lige voldsomme. Og det synes jeg, det der illustrerer, hvis ellers det er rigtigt, men man må gå ud fra, at det er rigtigt, at han skriver, at ungen sutter på hånden, før den kommer til mors bryst. Det vil sige, at lysten i det her tilfælde kommer før selvopholdelses. Hvad siger du? Og det gør det jo også nogle gange i livmoderen, ikke? Jo. Ja. Kommer forbi. Ja. Men sagde du ikke lige før, at du mente, at selvopholdelsesdriften eller livsdriften var, altså stod over alt andet? Jo. Ja, jeg kan godt høre det her, det lyder lidt selvmodsigende, men for at gøre en lang historie kort, Freud havde 2 driftsteorier. I den ene teori, der modstillede han selvopholdelsesdrifter og seksualdrifter, og ligestillede dem. Og det kan jeg, det er jeg dybest set heller ikke enig med ham i, og han var så heller ikke enig med sig selv, i det han på et tidspunkt fandt ud af, at der sådan set ikke er noget skel mellem selvopholdelsesdrifter og seksualdrifter. Det er en del af det samme. Men fordi Freud var af en eller anden grund insisteret på at være dualist, så ville han ikke acceptere, at der kun fandtes selvopholdelsesdrifter, at der kun fandtes livsdrifter. Han ville også have det modsatte, og så konstruerer han polariteten mellem livsdrifter og dødsdrifter, som jeg som sagt heller ikke køber. Men kan livsdriften eller selvopholdelsesdriften og seksualdriften ikke være dualistiske, være modsatrettet? Nej, det var så det, han ikke mente, og det mener jeg heller ikke. Jeg kan ikke se, at der er nogen forskel på selvopholdelsesdrifter og seksualdrifter. Jeg tror bare, fordi jeg så Nymphomaniac den anden dag, og der virker det som om, at det kan være modsatrettet. Ja. I den fortolkning. Ja, det har du fuldstændig ret i. I Nymphomaniac slår seksualdriften jo også over en form for dødsdrift. Det gør den helt sikkert. Så der vil du godt acceptere dødsdriften? Ja, jamen jeg accepterer dødsdriften, men ikke ligestillet med livsdriften. Stadigvæk som en frustrering af livsdriften, og det mener jeg også, den er i Nymphomaniac. Nu skal jeg er spændt på at se Lars von Triers anden version, for den har vi jo ikke set. Lars' version er jo 1,5 time længere end den version, der går i biografen. Den er vild. Jeg har ikke nogen mening om Nymphomaniac, før jeg har set hans version. Jeg vil nu som et højdepunkt på dette foredrag fremvise et brev, jeg har fra Sigmund Freud. Et autentisk brev skrevet af Freud med frimærker påklistret. Jeg har Freuds spyt på bagsiden af disse frimærker. Jeg har et brev fra Freud, som jeg synes er fantastisk, fordi man tror slet ikke, at Freud har levet i samme tid som os andre, men det har han. Okay, han døde året før jeg blev født, men vi har dog, jeg tror jo, at Freud har levet i samme tid som Hamlet og Ødipus, men han har levet i vores tid. Grunden til, at jeg har dette postkort, og jeg vil nu, efter jeg lige har læst, hvad der står på det, vil jeg lade det gå rundt, så I kan beundre det. Grunden til, at jeg har det, det er, at jeg
for 15 år siden, 20 måske, fik en meget mærkelig opringning fra en ældre dame, der sagde, at jeg havde reddet hendes liv. Og så sagde jeg, nå, og jeg var faktisk lige ved at lægge røret, fordi jeg får jo indimellem nogle lidt mærkelige opringninger fra sindssyge mennesker. Det gør man jo i denne branche. Jeg havde reddet hendes liv, fordi hun havde været på hospitalet, og der havde hun så ligget og læst den biografi, jeg har skrevet om Freud, og den havde opmuntret hende så meget, at hun havde overlevet. Og så sagde hun, det var da godt, og farvel, sagde jeg. Nej, fordi så sagde hun også, og nu, men jeg lever ikke så længe, sagde hun, og nu har jeg opdelt mine efterladenskaber i 2 bunker, en til mine børn og en anden bunke til dig, sagde hun så. Og jeg var stadigvæk lige ved at lægge højere. Man kan slet ikke klare sådan noget. Og man tænker, hun er ikke rigtig klog. Og så når hun lige at sige, og i bunken til dig, der ligger et postkort fra Freud. En halv time senere står jeg i hendes stue. Og så viser det sig, at hun i sin pure ungdom havde været kærester med en fyr, der hedder Jørgen Neergaard. Han var Freuds første danske oversætter. Han døde desværre meget, meget ung. Jeg tror, han var 30 år, da han døde. Men han havde oversat en bog af Freud, og selvfølgelig sendt den til Freud, og får dette postkort adresseret Wien 27. i 9. 1934. Bestätigen dankend dem Empfang ihrer Übersetzung von 3 Abhandlungen zur Sexualtheorie Freud. Altså, jeg bekræfter med tak modtagelsen af deres oversættelse af 3 afhandlinger om seksualteorien. Vi lader det lige gå rundt. Jeg tror ikke at spille rødvin på det. Det er mit dyrebareste eje. Så du har også, han har slikket på bagsiden, hans DNA. Jeg har hans DNA. Sådan. Det har jeg nemlig. Men jeg vil ikke nænere frem her.